Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag skal vi sy en pude, og det er faktisk en video, vi har lavet tidligere, men vi har lært lidt hen ad vejen, så vi vil lige opdatere vores pudevideo. Vi starter med at skal sy lynlås i og kommer hele vejen rundt, så det er også et godt nybegynderprojekt. Lad os se, hvordan det skal foregå. Det, jeg har forberedt, det er, at jeg har startet med at måle min pude, jeg skal have inde i. Denne her, den måler ca. 40x40. Så har jeg klippet to stykker her i din bomuldsstof, sådan et almindeligt stykke bomuldsstof, jeg har valgt i dag. Og det klipper jeg simpelthen også i samme mål som puden, altså ca. 40x40. Det vil sige, at jeg lægger ikke sømrum til, fordi jeg vil have et pudebetræk, der sidder og slutter godt tæt omkring puden og ikke sidder og flander omkring. Så altså målet, puden måler, det er det, jeg klipper stykkerne. Og så har jeg en lynlås, som er lidt kortere. Den er 30 cm, så jeg skal have syet lidt ind i hver ende, inden jeg skal sætte lynlåsen i. Og det er der, vi starter. Jeg starter lige med at markere, hvor langt jeg skal sy min søm ind. Og i og med, at min lynlås måler 30 cm og puden måler 40, så laver jeg en markering her på 5 cm inde i begge sider. Sådan her. Og så skal jeg sy sammen. Jeg har en almindelig universal 80'er nål i, og jeg har en god Gütermann polyestertråd i, og syr med helt almindelig ligeudsting. Og jeg har en centimeter sømmerum. Og jeg hæfter lige sømmen her. Og hen til min streg og få hæftet. Sådan der. Og det samme gør jeg i den anden side. Tager lige og mærker hen efter her, at jeg har lige meget stof i min åbning. Og så syr jeg ud til kanten her. Sådan her. Så skal jeg lige have strøget min sømmerum. Så er jeg klar til lige at stryge min søm, det man kalder at flække sømmen, så jeg får en fin, flad søm. Først stryger jeg lige her, hvor jeg har syet i begge sider. Og så skal jeg også lige stryge sømmerummet ned, så det er forberedt til lynlåsen her. Og jeg stryger den centimeter ned her, som sømmerummet jo er. På begge sider. Så nu har vi sådan en fin brevsprække her, hvor stofferne støder helt tæt op til hinanden, og sømmerummene er lagt ned. For at hjælpe med at styre lynlåsen, når jeg skal sy den på, så bruger jeg det her Wonder Tape. Det er en god måde lige at få ekstra styr på lynlåsen. Og det er simpelthen sådan et tyndt selvklæbende lag, som jeg taper på. Og det holder lynlåsen, og det er vandopløseligt, så når puden bliver vasket, så forsvinder det. Det er altså ikke noget, der stiver fremover. Og det sætter jeg på her i lynlåsåbningen. Bare lige glider let henover med fingrene her. Og det er altså ikke noget, der kræver varme eller noget. Og det har bare sådan en let klæbende effekt, så det er sådan rimelig nemt at styre, hvis man kommer lidt på afveje. Sådan her. Så trækker jeg papiret af. Up, så sidder jeg fast, fordi nu klæber det jo på begge sider her. Jeg håber, I kan fornemme den der lidt blanke flade, der er limen.
Så placerer jeg lynlåsen, og jeg starter med at sætte den på her, hvor skyderen er, når den er lukket. Og den skal jeg lige placere sådan lige i det øverste af åbningen her. Og så sørger jeg ellers for, at stoffet er skubbet fint sammen, ligesom vi har presset det. Og så placerer jeg spiralen lige hen over samlingen, og så trykker jeg lynlåsen fast. Kører sådan lige så stille henad, og får sat spiralen lige over samlingen. Sådan der. Og så trykker jeg rigtig godt til nu. Så det vil sige, at nu har jeg altså faktisk fuldstændig styr på min lynlås. Fordi det vil være svært at styre det her med knappenåle og alt muligt andet. Og jeg har lynlåsen til at ligge fint herinde under. Så den er klar til, at jeg skal sy omkring. Når jeg nu har sat det her selvklæbende Wonder Tape på, det er jo klister og lim. Og det er ikke særlig godt for en almindelig symaskinenål. Så jeg vælger at bruge de her super universal nåle. Det er en teflonbelagt nål, som ikke sådan hænger fast i klisteret. Den kommer fint ned igennem. Ellers kan man opleve, at en symaskine ligesom taber stingene, hvis man bruger en almindelig symaskinenål. Sådan der. Og den er sådan helt sort. Det er den måde, man kan kende den på, at det er den teflonbelagte nål. Så sætter jeg også min lynlåstrykfod på. Og det er lidt forskelligt, hvordan den ser ud. Her er det på en faf, og det er den, der har nummer 4. Og den skal jeg så sætte til, så jeg kan have tænderne tæt på her på den højre side af trykfoden. Så starter jeg faktisk hernede i bunden af lynlåsen, hvor jeg ikke har mine skyder. Og jeg skal sådan lige starte der, hvor sømmen er sluttet, den første søm, vi syede. Og jeg kan ligesom mærke, at min kant af trykfoden, den nu ligger sig op af de her spiraltænder, der ligger herinde under. Jeg har en stinglængde på 2,5 mm, og jeg starter lige med et lille hæft. Og så sørger jeg egentlig bare for at lægge ligesom kanten af trykfoden op imod min spiral. Og når jeg nu nærmer mig skyderen, så vil jeg gerne have lynlåsen lukket lidt op, så jeg skal lige ind og have fat i skyderen her. Så stopper jeg lige med nålen nede. Og så kører jeg lige skyderen væk, så jeg kan komme ordentligt forbi den. Sådan. Så er der ikke en ekstra klump her, vi skal udenom. Og lige her, hvor vores søm er endt, der vender vi og syr rundt og over på den anden side. Og nu var jeg helt stille, og det var faktisk fordi, at jeg talte stingene hen til min samling. Der var 3 sting, og så syr jeg 3 sting, så jeg kommer ud og får den samme bredde igen. Og så er det den samme tur tilbage, og lige så snart jeg lige er lidt forbi her, hvor skyderen kan være, så stopper jeg igen med nålen nede. Og så op med skyderen. Sådan, så er vi klar til at sy ned i bunden. Sådan, og så skal vi over, hvor vi startede. Og så hæfter jeg igen. Og så fik vi lynlåsen syet i. Så sidder lynlåsen godt herinde under. Og den kan nemt køre op og i, og stoffet dækker rigtig fint. Man kan lidt godt mærke, at Wonder Tapen sidder her i nu, men den
forsvinder, enten ved vask, eller når vi nu kommer over og stryger, så løsner det ligesom lidt op. Så er vi klar til at sy puden sammen. Så har vi fået lynlåsen syet i, og det er vigtigt, at det er denne her fremgangsmåde, fordi her, hvor vi sidder med to flade stykker stof, så er det faktisk ingen sag at få lynlåsen syet pænt i. Så først nu lukker vi puden sammen. Og en anden vigtig ting, det er nu at huske at åbne lynlåsen sådan lige halvvejs op, så vi kan komme ind og få fat i den, når vi har lukket puden sammen. Så lægger jeg den sammen ret mod ret. Sådan her. Og så skal vi nu sy på de her tre sider med en centimeter sømrum. Så jeg starter hernede i min søm og syr med en centimeter sømrum. Og vigtigt lige at få hæftet her i hjørnet. Og jeg har lige sådan lidt ekstra hjælp samlet her med Wonder Clips, så jeg har lidt styr på langsiderne. Så kommer jeg herop til hjørnet, og der bruger jeg det at stoppe med nålen nede. Det kan man på rigtig mange symaskiner. Så jeg kommer herhen, og så stopper jeg, når jeg når den her centimeter. Sådan her. Og vender. Og det samme gentager jeg i næste hjørne. Så er jeg ved at nærme mig afslutningen. Og her er det også vigtigt, at jeg lige får hæftet. Lige til jeg rammer sømmen her. Sådan. Og sådan, så er jeg fået syet puden rundt, og nu skal jeg lige over stryge sømmene. Jeg starter lige med at klippe hjørnet af hernede i bunden, så de ikke ligger og fylder ind i hjørnerne, det bliver sådan en klump. Og så flækker jeg sømmen og presser den hele vejen op her. Og lige sådan her klipper jeg hjørnerne af, og jeg går altså helt ind tæt på stinget her, og hele vinklen klipper jeg af. Og sådan stryger jeg sømmen hele vejen rundt. Så er vi klar til at få puden vendt rundt, og vi huskede jo at åbne lynlåsen, så det er let at komme ind og få den helt åbnet op. Så laver jeg sådan et pincetgreb her med mine fingre, når jeg vender hjørnerne. Så jeg putter tommeltotten helt op i hjørnet. Altså tommeltotten herind, flækker sømmen, og så, hvad er det der for en, pegefingeren? Ja. Og laver ligesom et pincetgreb, så jeg virkelig maser hjørnet ned i mine fingre og skubber det ud. Og på den måde får jeg vendt hjørnet rigtig fint. Det er bare sådan nogle små ting, der gør, at tingene ikke ser hjemmesygt ud, at vi har nogle ordentligt fine vendte hjørner. Og det gør jeg med dem alle fire. Sådan der. Hvis man har et hjørne, som man ikke har helt fået sømmerummet rettet ud, så kan man bruge sådan en kantudstopper lige til at få sømmen skubbet helt på plads her, så vi får et helt regulært hjørne. Sådan her. Så har vi et helt fint vinkelret og spidshjørne. De får lige en tur alle fire. Sådan der. Og så er vi klar til at putte puden ind i. Og jeg presser lige de to hjørner sådan lidt sammen. Og så lige få proppet puden godt ind i her. Og luk lynlåsen. Så har vi et rigtig flot pudebetræk, der sidder godt rundt om puden. Det slutter godt til, det sidder ikke og flander. Og vi har en rigtig fin lynlås, som er lukket godt til hernede i bunden. Så det er slet ikke så svært at sy sin egen sofapuder. Det er bare med at komme i gang. Rigtig god fornøjelse.